Jeg vil nu oprette en ERN13-kode i Design Pro. Det første jeg gør, går op og trykker nyt her. Jeg vælger etiketnummer, det hedder L4736. Upti, den er hernede. Og trykker OK. Det der er standarden for ERN13-kodelabelen. Sådan ser labelen ud. Det første du skal gøre allerførst, det er at gå ind og trykke på etiket ned her, eller etiket 1. Vi må ikke arbejde i masteren, men etiket 1. Bam. Næste step, det er at trykke indsæt. Vi skal indsætte en stregkode. Og det er her på. Vi indtaster landekoden for Danmark. Vores virksomhed er i Danmark, det er 57. Så har vi vores special regnskabsnummer. Den hedder 2030 i mit tilfælde. Jeg sætter bevidst det tal bagved, for det har jeg fået videre af min faglærer. De næste fem numre, det er mine varenummer. Jeg har fem cifre til det. Jeg vælger i dette tilfælde bare at kalde den 1, 2, 3, 4, 5. Nu er der 12 cifre i mit EN13-kode. For at få beregnet kontrolcifren, højre klikker jeg, trykker formatere stregkoden, vælger EN13 og beregner kontrolcifret. På denne måde genererer den selv det 13. cifre i mit EN13-kode. Jeg trykker OK. Efterfølgende klikker jeg ud af dette felt. Du kan nu se, her er det femte, eller det sidste tal i EN13-koden er kontrolcifret, og det er 5 i dette tilfælde. Hvis jeg vil have en tekst nedenunder, det kan være pop, net og skruer, går jeg over i menuen herover. Der kan jeg se den, indsætte en tekst. Det er den, jeg skal have i dette tilfælde. Jeg skruer pop, net. Det er nemlig en god vare. Og enter. Pop, net er her. Jeg trækker den nedenunder. Sådan. Så det der er labelen til min ERN13-kode. Dette er mit varenummer, jeg skal have tastet i mit Navision-regnskab efterfølgende. Hvis jeg vil lave en etiket mere, er det meget nemt at bare gå ned og trykke på den her. Højreklikke på den. Kopier markat. Vupti. Nu har jeg to etiketter, der er magen til hinanden. Jeg har kopieret etiket 1 over til etiket 2. Man kan se, det er det samme. Men det er et nyt varenummer, jeg skal hen. Jeg kan godt markere her. Det nye varenummer hedder i stedet for 5 til sidst, så er det 6. Igen ses nu her, at den har automatisk genereret kontrolcifret til 2 her, så alt er i den seneste orden. Dette varenummer er i dette tilfælde, det er en sølvske. Processen er således i de efterfølgende etiketter. Godt.